Velkommen til noget jagttræning sammen med Lulu. Det her er en introduktionsvideo omkring jagt, omkring dummy, omkring playsport, omkring alle de her ting, som vi egentlig skal bruge til at lave en jagthund. Sæt Lulu. Good dog. Det stærkeste forhold har hun ikke til mig, det har hun til sin mor. Og det er jo også fint, og det er jo også derfor, at vi putter det ind. Og Bettina kan super godt lide det. Altså det her jagttræning, det er jo noget af det, hun brænder rigtig meget for, at lave det her sjove leg. Og vi får en kommunikation med vores hund, vi får en hund, der er i ro, vi får en hund, der ikke kun er i ro, men vi får en hund, der er i balance herinde. En hund i balance.